Nemme kransekagelækkerier præsenteres af Odense Kransekage. Nu vil vi vise jer, hvordan vi bærer kransekage, bagt med frossen frugt eller frisk frugt. Til det skal du bruge en form, en pose kransekagemasse. Vi starter med at klippe hullet op her. Sprøjter ned i formen. Oven på kransekagemassen, der kommer vi lidt frugt. Nu skal kagerne bages. Vi bærer dem ved 200 grader 16-18 minutter. Når kagerne er blevet kolde, kommer de fint ud af form. Kransekagemasse bagt med frugt. Vi kan også lave lidt flere varianter. Klassisk kransekage eller kransekage bagt som her. Det er helt op til dig. Nemme kransekagelækkerier blev præsenteret af Odense Kransekage.